Så er der kemishow. Hvad med kemikalierne? Jakob, væk fra kemikalierne. Skal du have publikums eller din studerendes opmærksomhed, så skal der være en vis sandsynlighed for, at forelæseren bliver slået ihjel. Ja, det må vi gerne. Det er smart at hælde sprit ud indenfor. Ej, det er det heller ikke, men det gør vi. Mit navn er Peter Hall. Jeg er kemiker, og så har jeg været med til at starte kemishow for 25 år siden. Jamen altså, hvis man skal holde gnisten i 25 år, men det er faktisk ikke særlig svært, fordi det er sjovt. Man skal egentlig ikke holde gnisten, men man fodrer gnisten. Historien den går på, at de to, der startede det, Martin og Jakob, de fik at vide, at de skulle tage til uddannelsesmesse, og så skulle de repræsentere kemi. Og det skulle gøres efter den sædvanlige. De fik nogle folder, og de fik et par poster, og så kunne de sætte det op, og så skulle de stå og snakke. Og de kiggede på hinanden og blev enige med hinanden om, at nej. Kom nærmere, vi skal have de små. Det de gjorde i stedet for, det var, at de tog nogle af deres yndlingsdemonstrationsforsøg og lidt kemikalier, og så tog de det med og lavede kemi. Det kan brænde. Det viste sig at være en succes, fordi lige pludselig, så var der ikke nogen ved de andre stande. Og da jeg havde set det, så hang jeg ligesom Tante Annas pudel på underbenet af en af dem, og synes at det der, det var simpelthen fantastisk. Det der forsøg, det kunne man godt have lavet lidt anderledes, så ville det virke bedre. Ej, mere! Kom nu, lønsefis! Og da de sådan havde fået mig børstet af, så... Du med. Ja, så kom jeg med, og da de blev færdige, så var det mig, der var den ledende person i det, og så har jeg egentlig hængt ved i alle 25 år. Hej, jeg hedder Louise. Og jeg hedder Anne. Når man nu skal finde nye kemishowere, så er det jo vores egen studerende, vi samler dem op blandt. Når du skal lave kemishow, så skal du kunne flere ting, fordi du skal være faglig rigtig skarp. Du skal have feelet for, hvor er publikum henne? Virker det her på publikum, eller skal vi dreje det lidt? Og så skal du kunne multitaske i vildskab, fordi du skal på samme tid kunne stå og fyre jokes af. Jakob, ikke på scenen. Og holde øje med, hvad din makker laver, og lave kemi nede på bordet, og holde øje med, hvad publikum laver. Rigtig mange af dem, som har været kemishowere, de ender med at blive PhD-studerende, og de bliver også gode undervisere. Og vi kommer fra Aarhus Kemishow. En af de fagligst vildeste ting, jeg nogensinde har oplevet, det var en skole på Sjælland, hvor vi havde fra 1. G til 1. HTX, inklusiv en specialklasse med ADHD-børn, 700 elever. Vi fik at vide, at de her unger, de holder maksimalt 20 minutter, men vi skal nok samle dem op, når de går amok. Så holdt vi de der 700 børn, inklusiv specialklasse, sådan her i halvanden time. Og lærerne bagefter, de kom sådan op sådan, hvad var det, I gjorde? Vi holdt kemishow, ligesom vi plejer. Nej, de der børn, de kan ikke sidde stille i halvanden time. Men det gjorde de. Og det vil sige, det er sådan en af de der faglige, hvor man siger, det her, der kommer vi altså ud, vi får fat i folk. Det der med at lave interesse for naturvidenskab hos børn, det er faktisk ikke noget, vi skal gøre. Vi skal lade være med at slå interessen ihjel, fordi de er interesserede. Børn, de elsker at finde ud af, hvordan ting hænger sammen. De elsker at eksperimentere, de elsker at sætte ting sammen på nye måder. Bund og grund til kemi, det er jo altså, det er jo Lego på molekylniveau. Peter, hvad vil du gerne have, at kemishowet bliver husket for? Jeg vil gerne have, at vi bliver husket for en masse god kemi, spændende oplevelser til folk, og forhåbentlig også, at vi har fået drejet nogle unge mennesker over, at de er kommet ind på naturvidenskab. Og den sidste!